Velkommen til. I den her video der skal vi snakke om dæk og hvad for nogle ting man skal være opmærksom på, når man er på udkig efter nye dæk. For det første, det allervigtigste, det er selvfølgelig at finde ud af, hvad for en størrelse dæk skal min maskine bruge. Det her eksempel, der har jeg taget et 120/70/12 dæk. Det vil sige, det er 120 mm bredt, og så 70, det er profilen, det er altså procentmæssigt relativt til bredden. Så det vil sige, i det her tilfælde, hvor det hedder 70, så er det 70% af bredden af dækket, som går til profilen. Og så hedder det 12 til sidst. Det betyder, at det er et 12-tommer dæk. Så det vil sige, kører du 10-tommer, eller 13-tommer, eller 14-tommer, så skal det hedde 14 til sidst. Eller hvad fællesstørrelse du nu har. Udover det, så er der forskellige typer af dæk. Du kan få vinterdæk, du kan få helårsdæk, du kan få sommerdæk, og du kan få racingdæk. Der er det jo vigtigt, at man går op med sig selv, hvad skal scooteren bruges til? I det her tilfælde, lad os sige, det er en hverdagsmaskine, så er det måske ideelt at tage et helårsdæk, fordi det kan køre både sommer, og det kan også køre vinter på ryddet veje og så videre. Det er i hvert fald klart det mest populære valg, fordi så render du ikke at skal skifte i tid og utid, kan man sige. Med sommerdæk, der får du selvfølgelig den fordel, at det er specielt lavet til at køre om sommeren, så der får du altså et bedre greb, du får et dæk, der yder bedre i varmt vejr, hvis man kan sige det sådan. Og så kan man sige, jamen hvad så med racingdæk? Det gør du selvfølgelig også der, det er jo også tiltænkt tørre og varme forhold. Men der får så lidt mere forskellige, gummiblandinger, som har indflydelse på, hvor hurtigt det bliver slidt, hvor meget greb det har og alt sådan noget der. Dertil kommer, at racingdæk ikke altid er godkendt til at blive brugt på gaden, så det skal man også være opmærksom på. Vinterdæk, som vinterdæknavnet ligesom illustrerer, det er lavet til vinterbrug. Det vil sige, du får et dæk, der typisk er noget grovmønstret, og så med en masse lameller, de her små mønstre inde i dækket, det er med til at give et godt greb i fugtig og kold føre. Så det er ligesom de genrer, vi kommer til at bevæge os indenfor, når vi kigger dæk. Efter tallene, der fortæller os, hvor stort og bredt og hvad tom og fæld dækket passer til, så har vi load index og hastighedskode. I det her tilfælde, der hedder det så 56J. 56 er et udtryk for antal kilo, det må bære. Det er ikke for at sige, at det her dæk kun må bære 56 kilo per dæk, men det tal, det skal omsættes i en tabel til, hvad det reelt må bære. Det findes der forskellige skemaer til. Det får vi også lagt ind, hvis I går ned i beskrivelsen af den her video, så kan I finde linket til et blogindlæg, jeg har skrevet omkring alt det her, så I også har det på skrift. Der kommer også til at ligge nogle tabeller, så I kan omregne de her forskellige ting. J er så hastighedskoden og svarer til en given hastighed, som dækket det er godkendt til. Det er også lidt kryptisk, så der ligger også en tabel, hvor I kan omsætte det. Langt de fleste dæk vil dog være godkendt til omkring 80-100 km/t. Men er det nu en banemaskine eller et eller andet, så er det værd lige at holde øje med det, fordi det bliver jo relevant lige pludselig. Udover det, så kan man aflæse på dækket her, om det er tubeless eller hvad det er. Det står som regel på dækket. Det vil også typisk fremgå af en beskrivelse. Udover det, så kan der være forskel på, om dækket er beregnet til montering som forhjul, eller som baghjul, eller som begge dele. Og så er der jo det her med dækalder. Du har typisk en DOT-kode, som er på 4 cifre, der fortæller, hvornår dækket er produceret. For eksempel det her dæk, det hedder 2221. Så i det her tilfælde, der er det her dæk produceret i uge 22 i 2021. Når man har styr på det, så er du faktisk godt klædt på til at gå på jagt efter nye dæk. Hvis ikke du er blevet klogere af det her, eller har svært ved at vælge, så er vi altid klar til at hjælpe på info@speedline.dk eller ved at ringe til vores kundeservice, så skal vi med glæde på at hjælpe jer igennem det. Tak fordi I så med. Jeg håber, I blev lidt klogere på dæk. Hvis I har, eller du har et emne, du synes, vi skal gå lidt i dybden med, eller generelt bare gennemgå, ligesom vi nu gjorde her, smid en kommentar. Var den her video til hjælp for dig, og kunne du bruge den til noget, så like, del, alt det der gode. Det bliver vi rigtig glade for, og så ses vi en anden gang.